andet, det er bare en anden ting, der er udgjort. Fordi, kan du forestille dig den dag, man rager uklar med systemet? Og de siger, og ham der... Jo. Og Jens, jeg har stået og beskrevet, at der kører mange spor, ikke? Men altså, ved tid glemmer alting, så jeg kan køre på igen. Den der. Jo, fedt. Alle drenge på vandet her i dag. Og jeg var nødt til at sige det, at jeg var foran Jens. Vi skal lige have ham. Jeg sejler ind nu.